En kombination af tekniske udfordringer og forsinket anlægsstart på grund af vådt vejr og coronarestriktioner betyder, at arbejdet med at anlægge Baltic Pipe-ledningen på Sjælland bliver forsinket. For at undgå store markskader forventes arbejdet på dele af strækningen først afsluttet næste sommer. Sådan lød det i en pressemeddelelse, som Energinet udsendte den 15. oktober 2020. Men for kartoffelavler Ole Rasmussen har Baltic Pipe-ledningen, der går diagonalt hen over hans jord, været voldsomt irriterende og givet langt større kvaler, end han på forhånd havde frygtet. I det store hele så har de jo overhovedet ikke overholdt de præmisser, de selv havde lagt for dagen inden. Og de arealer, som der var blevet eksproprieret, de er jo i dag tæt på det dobbelte af ting, der er sket undervejs. Og så har de været nødt til at lave om på det og udvide og udvide. Vi ser nærmere på Baltic Pipe-sagen i den kommende tid. Læs med enten i Landbrug Syd, Landbrug Fyn eller Landbrug Øst i uge 13-udgaven, der kommer op til påske.